Hvad du ved, og jeg ved, det er jo, hvad vi ved. Hvad hun ved, og han ved, det er jo, hvad de ved. Men hvad de andre ved, det må vi jo gætte os til. Hvad jeg ser, og du ser, det er jo, hvad vi ser. Hvad han ser, og hun ser, det er jo, hvad de ser. Men siden de ser den anden vej, ser de nok noget andet end dig. Måske det er for er noget andet end de kunne. Men det er vel fint, du. De kunne og de kunne. Du kunne og jeg kunne vide, hvad de kunne. Det kunne vi nu. Du, hvad er du? Jeg er bu. Er du bu? Jeg er opu. Er du opu? Babu. Jeg er blabu. Er du blabu? Jeg er oplabu. Er du oplabu? Ja, jeg er oplabu.